Hygge hejse, og velkommen til endnu en hyggelig video her på HHD. Eller ja, HHD, ja. Der gik vist for mange H'er i det. Men jeg kom lige til at tænke på noget sjovt, som jeg simpelthen bare må dele med dig. Ja, og jeg undskylder lige trafikken lidt en gang imellem. Men den kan måske blive for belastende. Men det jeg simpelthen tænkte på, det var... Har du nogensinde prøvet det, når du slår en hørmer, og du føler dig fugtig mellem ballerne? Fordi det er faktisk ret sjovt, fordi så er det så det, man står og tænker på. Skal man jage hånden ned for at se, hvad der er? Og så... Eller hvad? Men... Hvad er din lidt pinligste eller sjoveste noget, du har prøvet? For eksempel, hvor man lige sidder til en fest, for eksempel... Og lige lade en lille siver komme ud, så man kan mærke sådan en boble op over omkring bag på ryggen der med skjorten, eller det er bare sige... Og så er det så bare... Hør mig langt væk. Hvad er det pinligste, du nogensinde har prøvet at gøre? Mig? Det skulle nok lige have været en gang, hvor jeg satte i en bustur til Norge, hvor vi kørte igennem Sverige. 53 personer sat i en bus, eller i hvert fald godt og vel, der omkring 50 personer. Og vi har kørt vi har faktisk kørt helt fra København, og så cirka halvvejs op til Oslo. Så kunne, og jeg havde bare rigtig meget gas i maven den dag der. Og så slog jeg bare en af, og det troede simpelthen i sættet. Det var virkelig sådan, så ballerne virkelig kunne vibrere. Og den stank faktisk hele vejen til Oslo. Jeg var ikke ligefrem den mest populære mand på den tur i hvert fald. Men hvad er det pinligste, du har været ude for, eller det pinligste, du har gjort? Eller det pinligste, du har gjort? Mange tak, fordi du kiggede med. Og skulle du have lyst til det, så må du også gerne dele videoen, og du må gerne like den. Og du må også gerne skrive en kommentar, selvfølgelig, fordi det er jo sådan set det, videoen handler om nu her. Så jeg vil sige i hvert fald rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste hyggelige video. Hej!